Det er Ida. Ida er 27 år gammel og bor i et samfund, hvor man lever efter den liberale ideologi. Ifølge det liberalske menneskesyn er mennesket stærkt, selvsikker, uafhængig og egoistisk. Sammenhængskraften i samfundet er egoismen og den enkeltes ønske om egen fremdrift, med andre ord, enhver af sin egen lykkes smed. Ida har en indkomst på 42.330 kroner månedligt, som svarer til, at hun skal betale topskat, som er 42% af hendes indkomst, hun får månedligt. Men da hun lever i et liberalt samfund, er topskat blevet afskaffet, så hun skal blot betale 36% i stedet for de 42%. Et vigtigt element i liberalismen er et stærkt fokus på individets frihed. Det enkelte menneske er ifølge liberalismen i stand til at prioritere sine egne ønsker og behov, så hvorfor skulle staten blande sig? Det her, det er Samuel. Samuel er 32 år. Han bor i et samfund, hvor man lever efter den konservative ideologi. I hans samfund er der lavere skat til dem, der arbejder hårdt, og mere frihed til han og hans familie. De går også meget ind for tryghed, så derfor har de flere politimænd og hårdere straffe. Her holder de fast i værdier, samtidig med at de udvikler sig og åbner op for verden. Derfor vil de gerne tage færre flygtninge, så de kan holde styr på danskerne og værdierne. Alle individer må indordne sig under samfundets interesser. I stedet vil de hjælpe mere til på flygtningelejre. Skolen er vigtig. Her er der mere respekt. De går meget ud af, at de skal blive konkurrencedygtige, så Danmark bliver et rigere land. De beder soldater om at sætte livet på spil for Danmark og danske værdier. Derfor får veteraner endnu bedre hjælp og mere støtte, når de kommer hjem. Det her, det er Brian. Brian, han er 23 år gammel og bor i et socialistisk samfund. Brian, han tjener kassen, og derfor skal han også betale rigtig mange penge til skat. Så mange, at det faktisk er over halvdelen. Reglerne for flexjobs forbedres, så der skabes flere indgange til arbejdsmarkedet. Samfundet støtter, at alle kunne tage den uddannelse, de vil, uanset forældrenes indtægt. Det samfund, Brian bor i, går de ind for økonomisk lighed, så der er ingen, der skal føle sig svigtet eller overset. Det vil sige, at han kommer af med 50% af hans indkomst af løn, fordi han lige præcis tjener kassen. Her støtter de også ægteskab uanset køn eller religion. Brian er ikke en enspænder eller egoistisk. Han er social, som ligger i ordet socialist, som stammer fra det latinske ord socius, som betyder kammerat. Det her, det er Nanna og Katrine. De er 16 år og lever i utopi. Her er værdierne fællesskab, kreativitet, innovation og et bæredygtigt samfund. Deres skat ligger på 30%, som bliver taget fra den lønindkomst, man får, så ingen topskat. I stedet for at bruge penge på nyt og dyrt, så brug pengene på genopbygning af gamle ting.